Vær hilset, mine små grøntsager. Så er ekspeditionen i gang. I har løst den første udfordring, når I er kommet hertil. Godt klart. Der er mange flere, der følger. Det er ham her, vi kæmper om. Ekspeditionstrofæet. Sidste år var det Oscar, der løb med æren. Spørgsmålet er, om han har, hvad der skal til i år. I år har vi lige skruet det hele en gang op. Det bliver lidt større, lidt vildere, lidt mere ekstremt. Tør jeg være med? Vi får se. Det er ikke bare et spørgsmål om at ture, det er også et spørgsmål om at kunne. Jeg kan fortælle jer så meget. I år kæmper vi om point. Vi kæmper om stjerner. Stjernerne afgør, hvem der løber med trofæet. Pointene, ja, de er gode at have. I kan købe jer fordele, men I skal jo lige optjene dem først. Det bliver ikke helt let. Jeg kan sige, I er kommet så langt, og ved at I har løst den første udfordring, har I allerede de første point. Der kommer flere opgaver, så hold øje med jeres mail, eller kigge med på den her kanal. Det kan være, der kommer et par enkelte videoer mere, hvor der er point på spil. Sæt i gang!